så der er to ting, man kan fortælle om os og skabe musik, ikke? Vi kan jo fortælle om, hvordan vi gør det nu, og hvad vi laver. Men man skal måske starte med, hvordan vi startede med at gøre det. Altså, helt tilbage i sin tid, ikke? At det var jo en hobbyting, og vi havde det bare sjovt med det, og ja, sådan vores fælles interesse for elektronisk musik blev ligesom bare udgangspunktet. Og så lige da vi var flyttet til København for 10 år siden, eller hvad er det? Jo, det tror jeg. 10 års tid siden, ja. Eller andet. Så var vi bare sådan, skal vi ikke... Så gik der nogle år, ikke, hvor vi var venner og kendte hinanden sådan lidt fra Bornholm og sådan. Men så en dag, så tror jeg bare, vi sagde sådan til hinanden, skal vi ikke give det et skud? Og, altså, vi havde rodet lidt med det sådan på Bornholm, men så var vi sådan, hvis vi skal gøre det, så skal vi gøre det ordentligt. Mm-hmm. Og så lavede vi et studie nede på Islands Brygge. Og det var der, vi gik fra skudtøjsæske i form af mit værelse til en lidt mere seriøs business-studie. Ja. Men altså, så der var processen med at lave musik meget løs og meget mere sådan hobbyniveau. Vi prøvede selvfølgelig alle sammen at få tid til det, men altså, der var jo mere forståelse for, at det var lidt hygge, ikke? Og så, men så med tiden, så fik vi vores første show på Roskilde, sådan efter vi udgivet lidt musik, og det var jo et kæmpe klap på skulderen, og så begynder man jo derfra også, at nå, okay, er der noget i det? Og man begynder gradvist at tage det mere og mere seriøst. Indtil hvor vi så er i dag, hvor vi arbejder hver dag, ikke? Og det er vores fuldtidsjob, og processen med musik er måske blevet, det kan lyde lidt ærgerligt, når man er i en kreativ proces, eller det er noget kreativt, man kan skabe, men den er måske blevet lidt mere skemalagt, i hvert fald når vi er i Danmark, fordi vi skal være i vores studie, og når vi er i USA, så er det mere en 24 timers ting. Ja, det flyder lidt mere. Ja, det er rigtigt, der er tiderne meget mere flydende. Ja. Men fordi vi bor, altså der bor vi jo fysisk sammen, i altså sådan samme lejlighed, så der er et arbejde, altså der kører en nonsensmiljø bare for at vi står op til, vi går i seng. Ja. Altså hvis der er noget arbejde, der skal udføres på et bestemt tidspunkt i døgnet, så det er jo lige meget. Vi laver bare vores eget, sådan, vores eget døgnrytme. Ja, fordi vi kan jo komme ud om, at vi har familie her hjemme i Danmark, og venner, vi gerne vil se, og kærester og sådan noget. Så. Ja, det er om at finde den her balance, når man er i Danmark. Men, så Danmark er måske blevet lidt mere sådan planlagt. Mm. Ikke noget, at det er nødvendigvis dårligt, men jeg tror, når der bliver skabt noget, altså sådan de øjeblikke, hvor der bliver skabt noget, hvor jeg i hvert fald føler, at det kan være noget af det allerfedeste, det er de der øjeblikke, hvor man lige er i studiet et par timer længere, og det bliver lidt mere aften. Fordi det minder mig om de gange, vi startede, når vi sad nede på Islands Brygge, det der altså sådan et øvelokal, og der var rockbands over det hele rundt om os. Og ingen vinduer, og vi sad bare der, og så... Der var det bare sådan, det var altid om aftenen. Vi mødtes efter arbejde eller skole, sad vi der til klokken 12, 1, 2 stykker om natten. Ja. Og så var det bare den, det var det grind, vi var på. Jamen altså, der gik jo, netop på grund af de andre rockbands, der var det første studie, vi havde, så var det jo først efter midnat, at de tog hjem, så det var først, da vi kunne begynde at mixe musikken ordentligt, fordi at indtil da, så bullerede det bare rundt med, så var der Evanescence Jam Band indtil højre, og der var, hvad det hedder, et eller andet band, der stod og spillede den samme sang hver eneste dag i 4 år eller sådan noget. Sådan, det, vi kan stadig sang. Ja. Vi kan stadig melodien. Men det var aldrig godt. Så det nye nonsensrytme er meget bedre. Ja, helt klart. Det lavede rigtig meget god musik. Jeg er faktisk virkelig, virkelig enig der med, at det magiske øjeblik, det kommer oftest ud på aftentimerne. Mm. Det er sådan... Det er sjovt, men det er også fordi, der er man måske lidt mere løsluppen, ikke? Så er man måske lidt mere sådan, lad os lige få en øl, og så hygger vi os. Ja. Og så er det lidt mere, hvor stemningen tager sig hen. Mm. Ja, jeg ved ikke hvorfor. Jamen, det er sjovt at snakke om altså sådan inspiration og kreativitet, og hvor det kommer fra, hvornår det opstår. Det, altså det er jo, når man sådan mindst venter det, så kan der lige pludselig bare komme et eller andet. Og det er sjældent mere end bare en lille ting, der bare skal til, og så har man altså et nummer færdigt på rigtig kort tid. Mm. Vi snakker nogle gange om, at sådan at nummer kan være færdigt, sådan, hvis man har 5 sekunder musik. Fordi at der har man ligesom alle de bærende elementer til, at nummeret ligesom, derfra handler det bare om et arrangement, der skal til. Fordi der har man de rigtig gode melodier, de gode akkorder, rytmer, alle stemninger og sådan noget. Så derfra er det egentlig bare arrangement, der skal til. Ja, jeg elsker seriøst nogen. De rammer den der melodi, eller den der lyd, eller et eller andet, der lige sådan, det gnisten til... Så det er noget rigtig godt, hvor man bare tænker, hvad var det der? Ja. Og det føles rigtigt. Lad os køre 110 km i timen ud af den her vej. Ja, ja, det er præcis. Og 2 til 5 timer senere, så står man med et færdigt produkt. Og sådan der øjeblik, det er fandme fedt. Mm. Ja,
Jamen, altså, vores kreative proces, og når vi skal lave noget, er, at vi altid, alle tre er involveret. Fordi vi vil så gerne kontrollere, hvad det er, vi laver sammen. Og det er på alle aspekter af vores virksomhed og vores brand og alt sådan noget. Så vi vil gerne vide, hvad der foregår. Vi vil gerne have fingrene med i det. Og det tror jeg både kan være mega frustrerende for dem, vi også arbejder sammen med. Men det kan også være fedt, fordi at der ligesom er en vision, og der er, der er noget, man gerne vil nå. Men det kan jo også være frustrerende at have nogen, der altid kræver og altid vil bede om noget, fordi man selv ønsker at komme så langt. Mm-hmm. Men vi har sådan en idé om, at vi i hvert fald gerne selv vil rigtig mange ting. Så eksempelvis med musik, når det bliver skabt, så sidder vi alle sammen i studiet, alle tre. Anton er på knapperne, han er klart den hurtigste og dygtigste. Og så derfra så er det idéer, feedback, melodier, på alle mulige måder. Jeg tror, vi har ikke en bestemt opskrift, men det kan også nemlig blive, musik for os kan også være en stemning, der skal skabes. Det kan være energi, vi laver det ud fra. Det kan være så mange forskellige ting. Så det er ikke sådan, vi altid siger, vi starter med et ord, og så laver vi et nummer ud fra det eller noget. Det kan være alt muligt. Det kan være en følelse. Det kan være, vi har været til et show i weekenden, hvor vi tænker, der var bare et nummer, der lød som et eller andet. Ja. Den retning er fed. Lad os prøve et eller andet. Ja. Eller i og for sig en god idé. Ja. Altså, vi bor jo ikke sammen, når vi er i København, så det er jo at komme ned i studiet og sige, hey, jeg har den her idé. Det er sådan her, det skal lyde, eller det er sådan her, arrangementet skal være, eller ja, det kan være hvad som helst. Så vi prøver ligesom at i skabelsen af alt, der har med os at gøre, og så vil vi gerne selv vide, hvad der foregår, og selv have fingrene nede i jorden. Ja, det kan virkelig... Ja, som du siger, det kan være irriterende for nogle gange, tror jeg. Altså. Men altså, det er vel bare sådan, det er. Altså, man arbejder jo, vi har en masse forskellige samarbejdspartnere for alt til, når vi laver noget grafisk til vores pladeselskab og management og sådan noget. Men altså, når man laver noget kreativt, så ved dem, der arbejder sammen med os jo også, at det er nogle mennesker, som nogle gange måske bare er lidt, altså, så vil man noget, og så vil man noget andet. Og sådan. Men der synes jeg også, at vi ligesom har prøvet at have en, særligt efter, at vi har skulle fokusere så meget på, at nu det, altså det her, vi laver, og det er det, vi lever af, så er det meget vigtigt, at der er en fælles vision og et fælles mål. Og det synes jeg meget, vi har fået, i hvert fald inden for de seneste par år. Ja, så det burde også, og der håber vi nok også selv, at i hvert fald smitter af på, både når vi skal lave noget grafisk, så ved vi, det er det her, vi vil have, eller når vi skal lave en plan for nogle udgivelser eller et eller andet. Det er jo kun fordi, vi er blevet mere erfarne og dygtigere med og mange oplevelser vi har. Vi har ikke rigtig de der helt vilde ritualer. Vi har Nonsens frokostordning. Nå ja. Nej, men altså, det er jo vores arbejdsplads, når vi er i studiet, så vi spiser bare frokost hver dag. Klokken 12. men i forhold til musikken har vi ikke, altså der har vi ikke rigtigt. Det er sådan, det er meget løst. Det er sådan, hvor er det lige, man finder inspiration. Og hvis der ikke lige er noget, så i dag, så kan vi jo bare hoppe ind på Splice og sidde og køre samples igennem i timevis, indtil man lige finder en eller anden i Korea, der har optaget en græsstrå eller sådan, hvor man bare tænker, fuck det der, det lyder bare fantastisk, og det der, det er bare energikilden til en ny vej. Der er masser af Spotify, kan jo gøre det samme. Ja. Altså, når vi snakker om alt det der 90'er, Eurodance og sådan noget, som vi jo også tager inspiration fra, altså det skal der ikke være nogen hemmelighed, at vi selvfølgelig også går ind og lytter og finder inspirationen fra Eurodance, og så også fra drum and bass, Prodigy, som vi også har snakket om, som vi så tager ind og gør til vores egen lille version. Jeg tror, at det kan også komme af, at man har hørt et nummer og tænkt, fuck, hvor havde det bare været fedt, hvis nummeret gjorde sådan her i stedet for. Og det kan sådan nogle gange godt være sådan, at det er ikke lavet, så hvorfor gør vi det ikke bare selv, i stedet for sådan at sidde og... Det kan komme af muligt sted fra. Altså, jeg tror, vi har fundet ud af her på det seneste, at det er en sådan vigtig måde for os at holde os sådan, hvad kan man sige, hele tiden motiveret og få ny energi til at lave ny musik og sådan noget, det er ved sådan at være deltid i Danmark og deltid i USA. Fordi man kommer sådan, på et eller andet tidspunkt, når man har været i Danmark i så også lang tid, så bliver man lidt sådan, så falder man lidt i nogle rytmer, og man bliver lidt sådan, åh, det her det er for meget det samme. Så den der sådan friskhed med at, ligesom at komme et andet sted hen fysisk, kan nogle gange godt åbne op for nogle andre idéer og andre tankegange, fordi man omgås med andre folk og andre kreative scenarier. Men og så det samme den anden vej også. Ja, man får ligesom vendt hele scenariet sådan 180. Ja. Lige ryster posen og
For mig så tror jeg det vigtigste, for at svare på spørgsmålet, om, altså det er nemlig forskellen, og det der med hele tiden at holde sig motiveret, og hele tiden holde sig, eller putte sig selv i et kreativt environment, altså sådan, hvor man hele tiden bare er den bedste version af sig selv, og hele tiden kan levere. Ja, jeg tror det vigtige er nemlig også, som du siger, at det også er den anden vej rundt. Det handler nemlig også om, at man kan altså også godt falde i de der sådan, gentagelsens gryde over i USA. Altså, fordi så er det der hverdagen. Og så er man måske ikke lige så sulten på at komme ud og gøre det og det og det. Altså fordi uanset hvor vi er i verden, så hvis du er der for længe, så kan det bare være, at så er det sgu nemt lige at... Så tager vi lige 2 timer tid, der fri den dag, fordi der er ikke lige behov for det. Eller, altså et eller andet. Så der tror jeg, der holder os meget... det holder os selv i ørerne, at vi er frem og tilbage mellem Danmark og USA så meget.